nogle flotte ord også for manden selv. Han åbnede lige døren på klem for, at hvis han blev presset tilstrækkeligt, så kunne der godt blive et comeback på et tidspunkt. Men lad os nu se. Ja, det var fantastisk kamp, og sikken hyldest. Ja, absolut. Der var altså god volumen på, og masser af hyldest hele vejen rundt, stående operationer til Razan Moreb. Det var altså det første fra maincardet. Nu skal vi videre til et rent thai-boxing-opgør. Nu er vi tilbage til, hvor vi kender det, og det er, når Frederik Fenger, han skal op mod norske Anders Kalpak Bøhler. Ja, og Frederik Fenger, han er jo også en af dem, hvor at ligesom Razan, han har faktisk for nylig startet sit eget gym, sin egen virksomhed i Aarhus. Og siden han sidst kæmpede, det var i Brøndbyhallen i marts måned, så har han været så uheldig at få aflyst 3 internationale kampe. Men nu er han her igen, og det er altså også en fighter, som vi skal glæde os til at se. Altid vel forberedt. Og altså den norske modstander på vej i ringen her, Anders Kalpak Bøhler, 23 år gammel og fra Oslo, bliver også kaldt El Puro. Har en rekordliste på 2 sejre og 4 nederlag. Og altså 3 nederlag i de sidste 3. Og de seneste 2 på point. Hans modstander på vej til det modsatte ringhjørne kommer fra Blæst Performance i Aarhus. Han har også en masse nationale mesterskaber og en hel masse internationale titler med sig. Uden at nævne nogen, så skal vi ikke få på vej i ringen til det røde hjørne. Frederik Fenger! Frederik Fenger fra Aarhus på vej i ringen, 26 år gammel. Kæmper ud fra Blæst Performance i Aarhus. Sit 9. år som thai-bokser. Og som du selv siger, har sit eget gym og på en seriøs omkring det. Og tidligere dansk mester og ICO-verdensmester i 2018. Og en rekordliste på 18 sejre og 5 nederlag. Her blandt 7 knockout-sejre. Hvoraf en del af dem er hentet i Thailand. Han har trænet og kæmpet en del i Thailand. Og jeg mener, han sagde til mig, at det var 4 eller 5 kampe, han havde haft dernede. Så han har prøvet det der, hvor det kommer fra. Frederik er i sin kampform, i sin stil meget komplet. Han har gode hænder. Han sparker godt. Han læser afstanden godt. Og jeg husker sidste gang, jeg så ham fighte, der var jeg meget imponeret over, hvordan han byggede det hele op. Og nu altså over for den her norske modstander, hvor du var tidligere inde på, at nordmændene de kom med nogle gode fightere hertil. Vil du vurdere hans chancer i hvert fald af, at han bør tage en sejr i den her over for sine norske modstandere? Jamen, nu kender jeg lidt til den klub fra Oslo, hvor de kommer fra. Og, Frontline Academy Oslo. Ja. Og El Toro, som de kalder ham, det er så et navn, han har taget fra en anden fighter fra tidligere, som hed Thor Harald, også en af fighterne derfra. Og de kan altså noget. Han kommer et godt sted fra. Og deres træner er vældig, vældig dygtig. Han er 23 år gammel, den her norske fighter, og skriver altså i sine notater, som de jo leverer til os her på Pluto TV, at hans svaghed, det er altså, at han godt kan overanalysere for meget, og det må vi jo så se også bliver gældende mod Frederik Fenger. Ja. Det kan altid være et problem, det der med, hvis det hele foregår for meget ind i hovedet på dem. De er nødt til at lægge det fra sig. Men han skal stå tidligt op for at matche Frederik. Frederik er en rigtig dygtig fighter. Han har altså ambitioner, den her nordmand, som både gerne vil bokse på
stadions i Thailand og ind i det fornemmeste selskab i One FC. Men nu skal han altså først klare Frederik Fenger, som jeg ved, hvad det handler om. Ja, han får ikke noget for æren, det er helt sikkert. Godt spil. Indtil videre en meget lige kamp. Jeg synes, det er kendetegnende for dem begge to, at de egentlig ikke parerer deres low kick så meget, men bare tager imod den. Det bliver spændende at se, hvor længe det holder. God albuer. Frederik får afleveret 2 solide albuer. Spørgsmål om han lavede cut på næsen af nordmanden. Ja, han prøver så at følge op med det. Højre hånd, højre skål! Ja, ja! Højre hånd, højre skål! Igen. Han skal passe på sig selv, Frederik, fordi albuerne kommer retur. Flot overblik. Og igen. Fremragende. Gode kombinationer af Frederik, som har presset sine norske modstandere. Og bliver sagt break for kamplederen. Stadig 40 sekunder tilbage i omgangen. Men prøv at se, hvordan han før sætter det backspin op med albuen. Det er jo fremragende. Synes jeg mangler at se lidt knæ på indersiden der. Det er godt. Så snubler de begge to. Frederik bliver ramt dybt, og det er godt nedtag. Slut på første omgang. Forholdsvis lige affære, men han har haft nogle gode træffer, Frederik, på sine norske modstandere. Jeg er ikke i tvivl om, at Frederik vinder omgangen. Men jeg synes, at nordmanden absolut kommer med. Men Frederik fører. Jeg er spændt på at se, om den holder den der med, at de kan blive ved med at modtage low kick, uden at egentlig at glide med dem eller parere dem. For det er altså smertefuldt. Det plejer at sætte sin spor. Når jeg kigger på dem, så er der måske også lidt mere fysik og højde og drøjde hos Frederik Fenger, så i forhold til sine norske modstandere. Ja. Og det kan jo måske også være et tegn på, at han kan modtage, men jeg prøver at se den der. Den sad altså rent på kæben. Ja. Den der også, ikke? Så kan han blive med det. Frederik Fenger, jamen så ved vi godt, hvilken retning det går. Prøv at se, hvor flot han bygger det op med bag baghånden, og så kommer han ind bagefter. Det er altså fremragende. Der. God jab. De rammer hver gang. Fuldt koncentreret. Og han bløder altså også fra næsen. Ja, nu kan man se det. Får virkelig sat nogle træffere ind. Der med albuen igen.
Højre hånda! Og det er godt chippet. Kom igen, Frederik. Prøv at se det dybe arbejde, Frederik laver. Det er jo fremragende. Han arbejder godt og konstant. Han bliver ved med at holde presset. Og det er godt fjerner han støttebenet på ham der. Fremragende af nordmanden. El Toro. Der var også lidt glat over det hjørne der. Direkte, kom. Sådan, var det godt. Men nordmanden giver ikke bare sådan op. Han forsøger godt. Nej, han er altså ikke gyre. Jeg sagde, at det er Frederik Fenger, der i hvert fald er fint i offensiven, og også virker til at have mere overskud. Hiver lidt mere efter vejret. Hans norske modstander og bløder også fra næsen. Han tager imod en del, men han giver ikke op. Godt, en god albuer. Slut på anden omgang. Stadigvæk en Frederik Fenger, der virker til at have styr på sagerne. Ja, det synes jeg. Og vi er vel på det punkt nu, hvor vi godt kan sige, at de to første omgange er gået til oceanerne, og nordmænd, der skal ud og jagte en knockout-sejr. Ja, det er der ingen tvivl om. Det er der ingen tvivl om. Jeg er imponeret over den måde, Frederik han konstant holder presset, og hele tiden ligger med en slag- og sparkefrekvens, der ligger 30-40% over sin modstander. Det er altså sådan, man vinder. Ja, som vi ser på slowbillederne her, han får ham også tit til at bakke og presse mod tårne. Klar indtryk af i hvert fald, at det er ham, der er det mest offensive af de to. Ja, helt klart. Så kære publikum, så skal vi have lige faldet her en gang til tredje Aarhus. Tredje og sidste omgang i den her anden A-klassekamp i aften. Der er så meget bund i de slag, der kommer fra Frederik. Han bokser faktisk pænt. Der ned til leveren, der til hagen. Det er fremragende. Men han er kommet fint ud igen også her, den norske modstander, som er kommet mere offensiv nu. Og Frederik, der bare skal fortsætte med at komme frem, får sin norske modstander ned at ligge. Var det godt afsluttet med albuen. Ikke på hovedet.
opbakning også til Frederik Fenger, som har taget turen fra Aarhus og har det her som en hjemmebane alligevel. Prøv at lægge mærke til, hvordan Frederik konsekvent er den, der afleverer den sidste teknik på vej ud af deres clinch og sådan nogle ting. Han har hele tiden lige et ekstra slag eller en ekstra teknik at følge op med, og det gør altså en kæmpe forskel. Der igen. Skal de passe på, at de ikke vælter bordet med trofæerne ude ved siden af. 20 sekunder igen. Og vi kan godt se, hvad det her det bærer hen af. Der skal komme et lucky punch fra Anders Kølbak Bøhler. Ellers så er det her sejr til Frederik Fenger. Ja, det er blevet mere tyrefægting end El Toro, han brød sig om. Men Frederik er simpelthen bedre på alle de basale teknikker. Ja, slut. Frederik Fenger har plads til smil, og han ved også godt, hvad det her betyder. Selvom den norske modstander også rækker armene i vejret, så er der vist ikke meget tvivl om, hvor det her det peger henad. Jeg tror, at han rækker armene i vejret i taknemmelighed over, at han stadigvæk står på benene, fordi han er godt klar over, at han har tabt det der. I hvert fald en kamp, hvor de kan en kamp til stregen, men hvor du også, som er inde på, lige var lidt ekstra at komme med fra Frederik Fenger, som modtager sin fortjent hyldest der i Musikteateret. Endnu en super god kamp. Dommerstemmerne 3-0. I det røde hjørne. Ja, selvfølgelig en sejr til Frederik Fenger. Det der ikke herske meget tvivl om. Nej, det var ikke en overraskelse. Dermed altså den 9. kamp krydset af bogen. Meget underholdning af slagsen. Og nu skal vi altså videre til et af det, som det i hvert fald strækplasterne,